Okay, hvad vil du gøre, hvis du fik at vide, at der kun var én spejder tilbage, og det var dig? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil drikke lidt spartelvand, trods det ikke er sundt at tænde ild med et ildbord. På under et sekund, jeg vil sende et håndtegn ud til badeport. Synge på Hammernorm. Jeg vil forlade mit telt med mit yndlingsgear på. Strammeste fjeldreven og hatten lidt på sprog. Tænke på det legekasse, ikke fik scoret endnu. Og cruise rundt i Mikano 24 tommer alu. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Jo, jeg vil lave en knopstavle, ja. Den sidste lave knop på et plan, som Leon Jensen ikke vidste. 24 tommer af på hånden og en splejsning med et flagknop. Vil jeg lave min sidste hejsning. Et råbåndsknop og en kællingeknude. Ej, kællingeknuden, den vil jeg være foruden. Tag et søm, og så bare hænge tavlen op og forlade lejren. Ja, før en solen står op. Helt sikkert. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Ingen spejder tilbage, baby, sagde det morges, hvis du kan det. Jo, så vil jeg godt lige have lov at sende 5 svin til Nordjylland. Ja, som om de ikke havde nok. Op til Chief One, alias Jan C. Du styrer bare det der.